Prøv at se, hun er bare klar til. Ja. Jeg er helt rystet. Jeg vidste ikke, hvad jeg skulle sige. Hun er bare... Men han får også, som jeg siger til ham, han får også, hvis han ikke vil beholde den, så får han en valg. Ikke også, altså... Ja, prøv lige at se hende, du. Hun kan også bare blive lige lidt til at rette sådan lidt her. Nå, hun nærmer sig. Nej. Flyt dig. Flyt dig. For helvede. Du kan bare gå længere ud på banen. Ja, det er jo derfor, jeg siger. Flyt dig. Flyt dig. For helvede. Du kan bare gå længere ud på banen. Ja, det er jo derfor, jeg siger. Det er ikke nemt at finde en dag herinde. Okay. Han kender mange. Han kender mange halvtræk. Han er en som han Morten. Nej, det er nok. Nej! Det er den gode. Ja, vi har katalog nummer 46. Det er Vihidis Gucci. Det lyder helt kinesisk, men det er vist svensk. Undskyld. Ja, nu kommer vi ufør. Vi har her en Theo, som er meget tiltalende i hendes fremtoning, hele hendes måde at agere på i ringen, og hele hendes måde at vise sig på. Dejlig karisma har hun. Det er jo også ting, vi tager med. Det er en let strakt tæv. Hun har også nogle anatomiske fejl, og så når man lige sætter hende op og kigger hendes bygningsforhold, så er der nogle fejl på hende. Hun er en let strakt tæv. Lige for at gøre hende færdig, så... Undskyld, nu står jeg lige og fumler lidt i det. Hendes far, det er Ajax von Röhnsalabach, Troll von Haus Melinda, Nats von Tegelhaus ligger der bagved. Ligesom der ligger noget i Kimbo von Karthago. Det plejer vi sådan lige at få med det her. Og Oka von Karthago ligger også på moderlinjen. Alt i alt en tæv, som er ud af vores sportshundlinjer. En strakt tæv, som sagt, med nogle anatomiske indskrænkninger, men også en tæv, som har utrolig meget karisma. Så dels godt hoved og udtryk. Dejlig maske pandebånd har hun. Hun har en normal manke fast tryk. Hun har et afskydende kryds, som skal være længere. Overarmen skal være længere, mere skråtliggende. Hun er særdeles velvinklet bag. Hun har særdeles gode brystforhold. En tæv alt i alt, som når jeg ser hende, en tæv er et særdeles godt typebillede, som når man ser hende. Jeg synes, hun har nogle fejl, som gør, at det ikke vil løfte hende i en fortrinlig i hendes type betegnelse. Men også en tæv, som laver et overbevisende gruppe C, langt over gennemsnit, dejlig gruppe C. Når vi ser hende gå rundt i ringen, går hun med dejlig, effektiv fraskub, frit fremgreb, viser et god harmoni, viser et godt sidebillede. Alt i alt en tæv, som på enhver af vores udstillinger vil kunne løbe et godt SG. En tæv, som på vores udstilling kan løbe et godt SG, og som
viser langt over gennemsnitlig gruppe C, en tæve, som til hver en tid kan korse i klasse 1, og det bliver hun på dagen. Hjerteligt tillykke til ejer opdrætter.